Velkommen til noget random gaming. Vi er i gang med en Far Cry 4. Så lækkert et spil har jeg nemlig. Nå, men anyway. Så jeg ved ikke om det hjælper noget, men må vi se. Bare det ikke går på mig, det er i hvert fald det vigtigste. Satser på at det går på en eller anden gut. Nå. Jeg forsøger at lave den her stealth. Jeg er i gang med at indtage en by. Eller en by, men sådan en... En hvad hedder sådan en... ja, det ved jeg sgu egentlig ikke, hvad hedder. Også lige meget. Sådan en lille camp, i hvert fald. Okay, jeg skal deaktivere den der. Så skulle jeg gerne have nakke ham der. Okay, jeg er ikke rigtig opdaget, men de har opdaget, at der er noget. Ej, den var jeg altså tæt på, den der. Ja, den var lige... er jeg løbet tør? Nej! Nej! Nu skal de æd og fløjs med på bank, skal de. Okay. I got him. Okay. Run the face. Yeah. Got this. Okay. Wait. Wait a little moment. Wait a second. Got him. Splat. Yes. Åh, det var brutalt. Nå, jamen sådan indtager man en by i silence mode uden bue og pil. Fordi det gik jeg rimelig hurtigt død for. Eller hvad hedder det? Ja. Det holdt ikke længe. Skal vi bare se sådan. Så kan jeg ikke rundt i tingene. Åbne for den der. Hej, hvad fanden laver du herinde? Du der, det der en John. Har du bare gemt dig herinde? Dit værre, John. 29.000, det var æder, men der var mange penge. Okay, kvik selv alt. Ja. 150, finere. Barn customize. Guns for hire. Hvad gør det? Nå, det er så man kan tilkalde venner. Okay, det er meget. Det behøver vi ikke. Sidem, okay, det er et sidem. Men hvad er complete more campaign mission to unlock this weapon and liberate 6 more. Er det der tårn der? Build hearts to get it free. Ah, okay. Det er jo ret nice. Så man kan enten gennemføre nogle missioner, eller man skal bare få nogle af de her tårn, så får den faktisk gratis. Det er meget nice. Og M700 rifle. Er der endnu en bazooka med? Den her har en del højere accuracy. Den... ja, det er sådan set det. Den er bare højere accuracy. Hvad fanden er det? 700 intro. 13 flere. Hold da kæft. Jeg tror, at den her den er noget sygehovedet. Hvad gør den her knap? Lige meget. Signature weapon. Stormer. Hvad? Meget kosten. 290.000. Jeg har faktisk stof for den. Det var nice. Hvad er din... wow, den ser fed ud, mand. Den ligner sådan en moderne type 100. Jeg ser for den nice ud. Ammunition. Maps. Yes, det er vist bare det. Jeg har nu kæft. Står du bare ævlerløs. Nå, skal vi finde en anden mini... ej, vi ved ikke en mini-mission. Nu skal vi skyde og være syg i hovedet. Vi hapser lige den her bil. Ah, elefant!
Jeg kører dig ned i din store satan. For satan, du er sgu ikke sådan at silt rundt med. For satan. Så er den gal. Kæft, den er gal nu. Ja. Hvad vil du gøre, hva'? Hva? Hvad vil du gøre? Hva? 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 Du vil ikke gøre en skid, hva'? Du kan ikke gøre noget. Hvad vil du mig? Jeg har en RPG. Come at me, bitch. Boom. Nej, nej, nej. Ikke fald ned. Ikke fald ned. Ikke fald ned. Ikke fald ned. Jeg skal lige nå dig, inden du falder ned. Og du ser sødt ud. Nå, nu er du død. Nu er du død. Nu er du splattet. Undskyld for det. Oh god. Hvad skal jeg? Reach a hostage? Hostage? Ja, jeg kan ikke udtale det ordet. Også lige meget. Jeg er så ret sikker på, at i træerne, der kunne man, hvad hedder det? Der kunne man skyde dækkene på bilerne. Det kan man ikke rigtig mere. Kan du ikke lige sætte dig ind i den rigtige side, eller hvad? Woohoo! Ej, jeg vil ikke have auto. Jeg vil selv køre. Hvis der er nogen af jer, der vil, nej, ved du, det kan jeg stille i det. Det kan jeg stille i en anden. Det kan... Og ved du, det kan jeg faktisk ikke, fordi det her er det helt rigtige tidspunkt at stille spørgsmål. Hvis der er nogen af jer, der vil have, jeg har nemlig købt det fulde soundtrack, inde på Uplay, med, oh shit, med sangene herfra. Hvis der er nogen af jer, der vil have nogen af dem ud på YouTube, så kan jeg jo optage det og lægge det ud som video. Altså bare sort skærm, du ved. Men det tror jeg faktisk godt, jeg ville kunne gøre. Så hvis der er nogen af jer, der gerne vil have det, så kunne jeg faktisk godt gøre det, tror jeg. Gå lige væk derfra. Og den sidste har med at handle den. Splat. Var det det? Eller er der en med? We got this. No problemo. Jo, er du i gang med at pakke hash? Og så uden at give mig noget? Din kæmpe hat. Laver du? Altså, nej, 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 nej. Han er da helt væk ham der. Sådan der. Kæmpe spade, mand. Nå. Jeg skal også have en anden skjold, der gør, at jeg kan, når jeg knifer folk, så får jeg deres ammunition, uden at jeg behøver at gå hen og kropvisitere dem bagefter. Det går lidt hurtigere. Så man ikke kan spille så meget tid. Ja, hvad har du på dig? Gå lige. Tak for det. Og så var der ham med en skud. Hej, hej. Du skal nok krop visitere lige ham, du sidder og putter med. Sådan der. Okay, jeg tror den røde her, den er pænt dårlig, så den tager vi. Come on. We can do this. Woohoo! Oh shit! Oh shit! Oh! Au, 3. Hov, der er en bil. Det er da upraktisk. Prøv lige at se det her. Oh shit. Jeg har bare ødelagt hele undervognen på bilen. Jeg skal se, om man kan finde et dyr. Bare hernede ved vandet, der er tit sådan nogle mega nice dyr. Der var faktisk en krokodille derhenne, kunne man lige tænke om. Hvad har vi her? Hapse lige den her. Bum. Hvad fanden er det her? Wow, der ligger bare en kranie ud over det hele. Wow. Shit. Hvad har vi her? What have we here? Juice. Okay, vandet sidder med nice, når man skyder i det. Det ser jo hjertet fedt ud, mand. Hey, vi har et næshorn derovre. Hej, hvad så? Fui! Hvad er vi her? En bro? A bro? Eller er vi bridge? Lad være med at dræbe ham. Nu skyldig mand! Så går du på mig? Er du så dum i hovedet, din spasserhund? Ved jeg, at du flår skinnet af din ven, bare fordi du var sådan faggot. Okay, jeg ved virkelig ikke hvorfor, men jeg har altså lyst til at gøre det her.
Hej hej. Sig goddag til Bente. Oh shit. Oh the fuck. Hvad du for en lille dims? Oh god, du er sådan en grævling, fuck. Kom her. Kom her. Skal jeg flække dig? Flækker dig. Jeg nakker dig. Jeg flækker dig. Skred helvede til. Okay, jeg knifede en ørn. Wow, nu må jeg gerne lige få lidt logik med det her spil, ikke? Skal de få knifet en ørn? Synes det er for mærkeligt. Skal jeg også lige den her? Harpser, snapser. Jeg har umiddelbart tænkt, at jeg bare laver... Oh. Ej, kan du så give mig min RPG igen? Jeg vil have den. I need my RPG. Eller rocket propel grenade, tror jeg, det var. Jeg kan ikke huske det sidste. Jeg tror, det er grenade. Så lad os lige den her. Woohoo! Den er så fed, den her, mand. Den bliver jeg sgu aldrig træt af. Den er jo vold nice. Er vi ikke enige om, jeg lige skød et næshår herhenne for sådan 2 minutter siden? Ingen gang. Og så er du bare væk. Hvad er det for noget kønt? Kønt. Ej, okay, det er altså bare noget crap, det der. Okay, jeg har kun et RPG skud igen. Hej, hvad så? Hvad så? Hej. Hej med dig, lille pusser. Du kan ikke lide mig. Okay, jamen, så går jeg da også bare. Okay. Mm. Ja, ja, ja. Mm. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers sådan lige skal lave lige nu. Det er sådan... Det er bare, jeg vil også gerne lave noget, der er lidt spændende for jer at se på, og det tror jeg ikke, det... Altså, hvis jeg bare går rundt, så tror jeg, I vil synes, det er rimelig kedeligt efter ikke ret lang tid. Okay, det er heftige sager, det der, mand. Og det er altså ikke, fordi jeg ikke kan lide elefanter, jeg dræber dem. Det er fordi, at man får godt loot ud af det. Man får... mange penge på deres skin, tror jeg. Jeg har faktisk ikke engang tjekket, så jeg er ikke 100% sikker. Det er bare en idé, jeg har. Tak for det. Så kan man klikke se. Ah, I got this. Og se for driver seat. Okay. That's nice. Oh, nej, nej, nej. Nej. Ikke autodrive. Det er ikke. Så kedeligt. Jeg kører bare fugle ned og alt andet, hvis vi ser. Okay, lad os lige tage den her. Og så sige, fuck you. Okay, den her den er lidt mere heavy end, end den anden vi havde. Shitsel. Nå. Jamen, ja, yeah. Jeg tror så bare, vi siger tak for dag. Så holder vi ved at se. Ja. Bil, jeg kan ikke lide dig. Gå i stykker. Please. Tak for det. Fuh. Er det en hund, den der? Fordi det er det altså ikke længere. Ørn! Ørn! Kom her. Kom her, din lille satan. Det er lige meget til, når jeg skyder på træet. Ja, okay, det gør den altså uanset. Nå, jamen anyway, tak fordi I så meget. Vi ses i næste episode af noget random gaming, som muligvis bliver det her, men jeg tror det ikke. Nej, det bliver sgu nok egentlig noget Call of Duty. Ah, nå. Nå, tak fordi I så meget. Vi ses i næste episode. Hej, hej.